Du har også klippet den, har du ikke? Sådan lidt. Hun er godt nok tynd. Virkelig tynd, og så knotter det bare. Ja. Fuldstændig. Så. Så bliver det fyr. Hold da op. Åh, vi har lige jaget væk. Altså. Det gør da ikke dig noget. Det bliver det lort der. Han er ikke så bange. Jeg har også begyndt, hvis jeg kommer ind og ser en lille artikel, så er lige ude på græsset, og jeg ser en så pludselig ud på græsset, så Ja. ja. Altså det er jo det foregår. Jeg har også siddet og læst side op og side ned på nettet, hvordan man opdrager. Jeg har jo ikke prøvet det før med kattene. Nej. Og det er jo noget helt andet. Helt andet, Altså, ja. så man skulle gå ud på græsset med dem, og så skulle man sige tis, tis, stod der. Så lærte de, at når det var, at man sagde det, så skulle de tisse. Så når man engang havde travlt, så var det rart, at de bare hurtigt kunne gøre det. Ja. Nå, ja, okay. Ja, for jeg synes jo tit, men det er jo også klart, hvis man får en valg fra et sted, hvor der er en stykker, så kan man ikke lære dem det vel. Nej. Jeg kunne godt tænke mig, at jeg kunne